Hej. Jeg har nu vist dig, hvordan du kan gemme et mødereferat eller andre filer på din butiksside på Forum. Når du er logget ind på siderne bag login, får du det her billede. Herfra kan du gå til din butik op fra højre hjørne. Nu er du på din butik. For at komme hen til dit butiksråd eller din brugsforeningsbestyrelse, klikker du hernede. Der kan nogle gange være lidt ventetid. Så kom vi til den. Inden under din brugsforeningsbestyrelse eller dit butiksråds side, er der forskellige faneblade, du kan vælge. Og der er blandt andet et faneblad, der hedder Mødereferater og øvrige filer. Det klikker du på. Så får du en lille knap op, der, hvor der står tilføj fil. Den klikker du også på. Nu kan vi så kalde denne fil for mødereffe. Ups, ret. Beskrivelsen. Dette er en test. Her kunne man jo skrive mødereferat fra butiksrådsmødet den 13. januar. For at uploade filen, klikker du på gennemse. Og så finder du filen der, hvor du har lagt den. Jeg har lagt min fil på skrivebordet, og jeg har kaldt den mødereferat. Du dobbeltklikker, det vil sige klikker to gange hurtigt på filen. Og så klikker du på gem. Og igen kan der være en lille smule ventetid, så man skal lige være lidt tålmodig. Sådan. Så kan du se, dette er en test. Download filen. Så kan du åbne den med Word. Det vil vi gerne. Upti, der var testen. Det er sådan, du lægger et fil, et dokument, hvad som helst, ind på din butiksside på Forum.